og velkommen. I dag der skal vi prøve nogle chili cheese tops. Ja. Og chili cheese tops. Som den der, det er IQ's opskrift, og det er McDonald's opskrift, som I kan se her. Og dem her, dem har vi lavet fra IQ Millers video. Og linket vil være nede i description. Ja. Skal vi prøve en McDonald's først. McDonald's skal jeg starte med her. Koster 3-10 kroner her. Rimelig dyrt. Det er efter vores mening i hvert fald. Starter lige. Som I kan se, så er konsistensen den er meget flydende og sådan lækker. Flydende ost. Men smager i hvert fald rigtig godt, men altså. Smager rigtig fint. Så må vi håbe, at vores kan slå dem. Eller IQ's kan slå dem, ja. Og de... Hvad gav vi for? Vi gav 53 kroner i det hele. 50 kroner for ingredienser. Og så tog det bare en times tid at lave dem. Ja. Og det var en halv times ventetid, så det er ikke så lang tid jo. Okay. Lad os tage nogle af dem, der er lidt mere kolde heroppe i toppen. Og vi har lavet dem sådan rimelig store, som I kan se i forhold til McDonald's. Altså, hvis vi lige tager den her, så kan I se. Sammenligningen. Den er rimelig stor i forhold til den. Jeg tror, den knaser rigtig godt. Ja. Jeg tror lige, at han bid, før jeg giver min mening om den mere. Ja, det tror jeg. Det var lækkert nok. Ja. Man kan mærke, vores den skal have, synes jeg, en lille smule mere i frityrekrydden, sådan er fantastisk. I forhold til deres. Altså, den er helt sådan, helt flydende inde i. Og Måske skulle de have et eller andet, det er jo noget middel, de putter i, så de her de bliver flydende, de her fra McDonald's her. Men ja, de smager i hvert fald rigtig godt. de smager vildt godt. Jeg vil næsten sige, jeg skal jo prøve at bedømme den fra 1 til 10. Ja. Hvis vi starter med McDonald's. Den vil jeg nok give, altså på grund af at den er så dyr som den er, så vil jeg give den 5 i hvert fald. 5 stjerner. 5 stjerner på grund af at den er så dyr som den er, og man får så få med som man gør. Ja. Jeg vil, jeg synes, altså den er ikke stærk nok til at kunne hedde chili cheese tops. Nej. Så jeg vil give den 4 stjerner også, fordi den er så dyr, og hvad man får med. Ja. Og så vores, den tror jeg vil give 7. Den er, du kan selv bestemme hvor stærk den skal være. Du kan bestemme hvor stor den skal være, og du kan bestemme hvor meget den skal have i frityregryden og alt det der. Så jeg vil give vores 7, og jeg synes i hvert fald vores den er i hvert fald gået hen og blevet rimelig perfekt. Ja, yeah. Jeg kan ikke sige så meget andet, ja. Men jeg vil også sige 7 stykker. Ja. Og til prisen, altså vi der... lavede 17 til omkring 100 kroner. Men hvis vi sådan cirka skulle lave dem i den her størrelse her, så havde vi nok kunne lave sådan 30 eller sådan noget af dem her. Ja. Du kan se, de er jo sådan dobbelt så store i forhold til dem. Så. Nå, men shout out til IQ, ja. Og vi ses næste gang. Ja. Hej. Moin. Filmer den? Ja. Hej og velkommen.